Hej folkens, velkommen til første skud på stammen af min, hvad kan man sige, computer hardware serie, hvor jeg prøver at tage en type computer hardware og fortælle en lille bitte smule om det. Bare lige sådan komme med lidt kort om, hvordan det fungerer, og så give nogle lidt, hvad kan man sige, nogle slags køberåd til, hvad man skal kigge på, hvis det er, man sidder og for eksempel mangler en harddisk. Og det er faktisk sjovt, at jeg siger det, fordi i dag, der vil jeg gerne starte ud med harddisken. Og ja, det lyder jo som sådan et simpelt ting, ikke? Jamen, det er der, vi gemmer alle vores billeder, vores film, vores musik, vores spil og alt sådan noget. Der ligger alt det, og ja, vi har en masse vi ved godt alle sammen, at der er vis antal kapacitet på det. Altså, vi har for eksempel 1 terabyte, eller for eksempel 2 eller sådan noget. Men der er faktisk rigtig, rigtig mange andre ting, som der er vigtige at vide omkring harddiske. Først og fremmest, hvordan ser en harddisk ud, som jeg har? Nogle af jer ved måske faktisk ikke det, og jeg vil gerne gå så basic som overhovedet muligt i den her serie her. Jeg skal nok undgå at komme ind i alt for mange detaljer, og gerne gøre det så nemt som muligt at forstå for alle. Jamen, det her er en af de normale harddiske, vi ser i til stationære computere, typisk. Det er en standard 3,5 tommer, og det er den du typisk ser til normale stationære computere. Vi har også den anden meget, meget typiske form for dem, og det er 2,5 tommer harddiske. Du kan se, der er en tydelig stor forskel her, og det er fordi, at de her harddisk er dem, som der er tiltænkt brug i bærbare. Og der er så også nogle forskellige modeller af den her faktisk, fordi der er nogle, der er tyndere end andre, så de kan passe i nye bærbare. Nu vil jeg så ikke anbefale, at I rører det her nede i bunden her. Men den her er i stykker, den her harddisk, og den her harddisk er faktisk også næsten i stykker, så derfor jeg aldrig ikke passer så meget på dem. Men det er nemlig der, at der er en vigtig ting at vide om harddisken. Og det er omkring, hvordan de fungerer. En harddisk fungerer ved, at der herinde i sidder der nogle diske. De kan være lavet ud af noget metal, de kan være lavet ud af keramik med noget metal og udenpå og sådan noget. Det er i hvert fald, måden det fungerer ved, er, at vi har nogle diske, der spinder rundt herinde med typisk 5.600 omdrejninger i sekundet, eller 7.200 omdrejninger i sekundet. Det er meget typiske, det er faktisk 5.400 normalt. Men det er cirka der, så det snor egentlig ret hurtigt rundt derinde, og så når det snor rundt, så danner de så kommer der sådan et, hvad kan man sige, det turbulens indvendigt, og det gør, at der er nogle små læsehoveder, som sidder typisk her, og de svæver så en virkelig lidt ud over kanten, og så kan de så køre over disken. Og lad os bare sige, det er virkelig, virkelig lidt, de flyver over den disk. Og det er helt utroligt, det, faktisk, hvordan man kan komme så langt ned. Så det fungerer ved, at der er jo x antal gigabyte per plade, og nogle harddisk har for eksempel flere plader på, for at kunne optælle nogle rigtig, rigtig store kapaciteter. Grunden til, det er vigtigt at vide det her med, at du har sådan en disk, der spinder rundt helt vildt hurtigt, og en arm, der kører rundt, det er, at det jo er en mekanisk ting. Og mekaniske ting har det, at de kan meget nemt gå i stykker, hvis der kommer ligesom et, hvis nogen de falder eller sådan noget. Så derfor, det jeg siger det der med, for eksempel det, jeg har disk her, det der med, at jeg gør for eksempel sådan der med dem, ikke? At normalt, at det skal du passe på med en harddisk, fordi en harddisk er en ting, der er skrøbelig som sådan. Du har ikke lyst til at tabe sådan en harddisk, mens den kører, og du har det hele taget ikke lyst til at tabe den, fordi du risikerer, at de går i stykker. Og det er der er en stor ulempe harddiske, det er, at de er rimelig følsomme over for slag og vibrationer og sådan noget. Hvis du sidder og ryster med dem helt meget, mens de kører, så kan du godt risikere, at de ikke kommer til at virke længere. Så det er en ting, du skal være meget opmærksom på med harddiske, at du skal passe godt på dem og sørge for, at du behandler dem ordentligt. Fordi ellers risikerer du at miste alt, hvad der er på. Og det er nemlig der, hvor jeg lige vil nævne noget. Det er fordi, når du kigger efter harddiske, så er der nemlig nogle vigtige ting. Først og fremmest er det selvfølgelig, hvor meget plads har du brug for. Hvis du har brug for 2 terabyte plads, jamen, så skal du selvfølgelig ikke kun købe 1 terabyte. Men gå efter det plads, du har brug for. Ellers, så husk at kigge, om der måske er en, måske faktisk kan få mere plads billigere. Nu ved jeg godt, at den her er eksempel måske ikke relevant om et par år, men lige nu her for tiden, der købte jeg for eksempel en 3 terabyte harddisk. Jeg kiggede faktisk efter en 4 eller en 2 terabyte, men jeg fandt faktisk ud af, at jeg skulle kun give omkring 200 kroner mere for at få en terabyte ekstra.
i forhold til en 2-terabyte. Så det var en rigtig, rigtig god... altså, det er mere det her med ligesom at finde ud af, hvornår får du mest for pengene osv. En anden stor og vigtig ting er også at holde lidt øje med, hvor meget cash der er på dem. En harddisk har det, der hedder en cache. Det er egentlig bare et, hvad kan man sige, et lille stykke hukommelse, hvor den kan gemme noget, du for eksempel læser meget. For eksempel nu, at der er... Det hjælper den med hurtigere at kunne transportere ting frem og tilbage mellem din computer. Nu snakker vi ikke om hybrid harddisk, dem skal jeg nok komme ind på et andet tidspunkt. Men du vil også gerne have der lidt cash og sådan noget, men det er normalt ikke noget, du skal kigge på længere, for som regel er det i orden. En meget vigtig ting at kigge på, som mange måske ikke rigtig overvejer så meget, når de køber harddiske, det er læs anmeldelser. Læs folks reaktioner på de her harddiske, og prøv at finde ud af, hvor pålideligt er det. Som sagt, det er mekaniske ting. De kan gå i stykker. Og det værste er, når en harddisk går i stykker, at få din data tilbage, er virkelig svært. Så det er derfor, at du bliver virkelig... Husk backup som det første, som altid, men også husk virkelig meget at holde øje med, hvad det er, du køber. Og nogle mærker har dårligere ry end andre, når det gælder, hvor pålidelige de er. Og det er sådan noget, du bliver nødt til at undersøge på internettet og virkelig gå i dybden med. Hvis du gerne vil sørge for, at du køber den helt rigtige harddisk, så bliver du nødt til at virkelig gå i dybden og læse anmeldelser, læse hvor pålidelige de har været for folk, om mange folk har oplevet, at de har købt 3 af dem, og de alle sammen stod af inden for et par uger, eller om de måske har haft flere af dem, der har kørt i flere år, og der ikke var nogen problemer med dem osv. Rigtig, rigtig god idé, og det er altid en god idé, når du køber computerdel og læser anmeldelser. Men især harddisk er virkelig vigtigt, for det er virkelig vigtigt at sørge for, at du køber et ordentligt produkt, der kan holde i længden. Men ja, en anden ting, der også er selvfølgelig en god ting at vide, det er, hvor mange plader der er. Fordi måske den her kan være 250 GB, men det kan være, at der faktisk er 5 plader i 50 GB hver. Og som regel vil du gerne have så lidt plader som muligt, fordi så er der mindre chance for dig, at det går i stykker. Og så vil du også have som regel mindre strømforbrug, I guess. Men også bare fordi, at hvis du har større plader, så er de som regel hurtigere til at læse. Men basically, hvis du gerne vil have fat i en harddisk, jamen så først og fremmest find ud af, hvor meget plads har du brug for. Hvor meget har du brug for, og... eventuelt også lige se, hvis nu for eksempel du ved, at jeg skal bruge 2 terabyte plads, så husk lige at kigge, hvad koster det egentlig at få 3 terabyte, og vil du have brug for den ekstra terabyte? Derefter, prøv at undersøge, hvad er de billigste og bedste alternativer, og prøv at finde ud af, hvad passer bedst til dig? Har du brug for en, der er sindssygt hurtig, eller der er hurtig, hedder det? Eller har du brug for en, der er super hurtig, men du har egentlig bare brug for en harddisk, du kan lære nogle ting på og sådan noget. De har alle sammen forskellige formål. For eksempel har du de her langsommere harddiske, de har en fordel, de bruger meget strøm, og de er meget fine, hvis du bare gemmer lidt musik på dem og sådan noget. Derimod, hvis du bruger den som dit systemdrev, altså der, hvor du starter computeren op fra, der vil du godt nok komme til at fortryde at købe en langsom harddisk. Men ja, der er rigtig mange faktorer, og der er også rigtig mange mere avancerede ting, så som seek times og sådan noget der, jeg ikke vil gå alt for meget ind i. Jeg håber, I har fået et lille overview af, hvad en harddisk er, hvordan den bare lige hurtigt fungerer, og nogle af de ting, I skal holde øje med, hvis I skal købe en harddisk selv. Så ja, jeg vil bare sige rigtig mange tak for at se med, og ja, see ya.